Velkommen til rejseprogrammet.dk, rejsefilm fra hele verden. Det her, det er Miranda-floden, der løber ind igennem Pantanal. Og den båd, der ligger der, har lige lovet mig, at jeg kan komme med på en tur ind og se nogle af de rigtig flotte steder. Det er et sted herfra, hvor rigtig mange de fisker, så det er berømt for sin friske fisk og for sin smukke natur. Pantanal er Brasiliens berømte sump-, flod- og vådeområde. Det er et kæmpe stort område, ja faktisk er det verdens største vådeområde. Det er et fladt landskab, der krydses af bugtende floder. Ordet Pantanal stammer faktisk fra det portugisiske ord pantano, der betyder sump eller mose. Og det ligger i de brasilianske delstater Mato Grosso og Mato Grosso do Sul. Alle folk, som lever her ved floden, de lever af fiskeri. Og hver eneste hus, man ser, der sidder nok en og fisker ude foran. Hver eneste lille båd, man ser, der sidder en, to, tre ældre herrer og prøver at fange aftensmad. Og alt, hvad man ser, alt, hvad man arbejder med her ved floden, det handler om fiskeri. Pantanal oversvømmes i regnsiden, hvor over 80% af området kommer under vand. Og det giver næring til en af verdens største samlinger af undervandsplanter og et utroligt forskelligartet dyreliv. Det er lige præcis her, hvor man kan se de to floder, der mødes. Den klare og friske flod og den mere mudrede flod. Og den friske, det ser ud til, at man lige har lyst til at hoppe i den. Men det er faktisk over i den mudrede flod, at man kan fange alle fiskene. Ops. Så skal vi ud. Og med en helt lille båd, så man kan komme helt tæt på tingene. Selve økosystemet Pantanal menes at være hjem for mindst 1000 forskellige arter fugle, 400 arter fisk, 300 arter pattedyr, næsten 500 krybdyrarter og for at toppe det hele, så over 9000 forskellige arter hvirvelløse dyr. Mens man sejler rundt på floderne, kommer man helt tæt på specielt fuglene. Og det er dybt fascinerende at sidde der stille og roligt og vugge ud i båden, mens man for eksempel ser en smuk blå isfugl, der sidder stille på sin gren. Prøv lige at høre lyden af alle de fantastiske fugle. Man sejler op af og ser den ene smukkere end den anden. Man hører fiskene springe, og som om det ikke var nok. Så lige herinde, der ligger en hel flok af små, fine, nuttede krokodiller. Men man skal lige slukke motoren, og så sidde helt stille og nyde det. Efter en hel dag på floden, både ude på den store båd, hvor man havde udsigten ud over det hele, og nede i den lille båd, hvor man kommer tæt på dyrene og tæt på vandet, er det nu godt at vende næsen hjem af, fordi forud der venter rigtig god mad. Det var en flot tur at sejle ude på floden, og så kom herind lige og slutte hele besøget af med en suppe. Jamen, det er nogle dejlige fisk der i. Det er nu ikke en hvilken som helst fisk, det er faktisk piratfiskesuppe. Og jeg synes, i stedet for at de skal spise mig, så er det meget passende, at jeg spiser dem. Rejseprogrammet.dk. Det er gratis, det er dansk. Det er levende billeder fra nær og fjern. Rejseprogrammet.dk. Det er rejsefilm fra hele verden.